Velkommen til KeepMe, appen, der kan guide og vejlede dig i at forlænge dit tøjs levetid. KeepMes vision er at blive den førende online-platform for tøjvedligeholdelse og reparation. KeepMe ønsker at inspirere og støtte en global bevægelse mod bæredygtig mode. Vi stræber efter en verden, hvor hvert stykke tøj bliver værdsat og plejet, og hvor tøjspild er væsentligt reduceret. KeepMe sigter mod at mindske det problem ved at tilbyde en platform, der gør det nemt at reparere og vedligeholde tøj. Du kan downloade appen gratis, og som gratis medlem får du adgang til Community Forum, hvor du kan dele og kommunikere med andre brugere. En valgfri videoguide, hvor du får adgang til en videoguide efter eget valg. Kort over tjenestevirksomheder, hvor du kan finde skræddere, vaskerier, renserier og skomager i nærheden af dig. Udover den gratis version, kan du med en abonnementsløsning til kun 30 kroner om måneden få adgang til en række eksklusive funktioner. En chatbot-funktion, som er tilgængelig døgnet rundt for at besvare dine spørgsmål om blandt andet tøjreparation og vedligeholdelse. Videoguides, hvor man kan lære alt fra at sy en knap i til at upcycle dit gamle tøj gennem vores detaljerede videovejledninger. Community Forum, hvor du kan dele dine tips og tricks og kommunikere med andre brugere. Kort over tjenestevirksomheder, hvor du kan finde lokale skræddere, vaskerier, renserier og skomager, og som abonnerende medlem kan du få ekstra fordele, eksempelvis medlemsrabatter. KeepMe er designet til at gøre det nemmere for alle at tage vare på deres tøj og reducere tøjspild. Ved at bruge KeepMe kan vi alle bidrage til en mere bæredygtig fremtid. Lad os sammen holde dit tøj i live længere.